Nu skal vi have oprettet et PDF-dokument. Et dokument, som vi på et senere tidspunkt skal sætte online på vores hjemmeside, så brugere af vores hjemmeside kan downloade det pågældende PDF-dokument. Når vi opretter et PDF-dokument, så er det i virkeligheden blot et ganske ordinært tekstbehandlingsdokument, som vi omdanner til et PDF-dokument. Det vil sige, at det PDF-dokument, som du ønsker at oprette, det skal du oprette på ganske traditionel facon i dit tekstbehandlingsprogram, for eksempel i Microsoft Word. I dette eksempel går jeg ud fra, at du allerede har oprettet dit tekstbehandlingsdokument, og at du er klar til at få det konverteret til PDF. Så skal jeg vise dig her, hvordan du konverterer dit Word-dokument til et PDF-dokument. Fra online-manualen på Skagen CMS, der bevæger du dig frem til menupunktet Opret PDF-dokument og klikker på dette menupunkt. Dette bringer den side frem, som vi kigger på her. Og for at konvertere dit Word-dokument til et PDF-dokument, så klikker du på linket, som leder dig frem til freepdfconvert.com. Dette bringer den hjemmeside frem, som vi kigger på her, og der klikker du på knappen Gennemse. Det bringer en dialogboks frem, hvor du kan navigere frem til det Word-dokument, som du har gemt på din egen computer. I dette tilfælde har jeg bare valgt at kalde det pdfdokument.doc. Det klikker vi på. Så skal du indtaste din e-mailadresse. Hvorefter at du taster Convert your file. I løbet af ganske kort tid, så vil dit Word-dokument blive oversat til PDF-dokument. Du vil modtage PDF-dokumentet på din e-mailadresse, som du har angivet her, men du kan også bare vælge at downloade PDF-dokumentet direkte ved at klikke på linket Download your file. Dette bringer en dialogboks frem, og her kan du vælge at sige Gem fil. Sig OK. Nu er PDF-dokumentet gemt i din download-folder under dokumenter på din computer. Og nu er PDF-dokumentet klar til at blive uploadet til serveren. Hvordan du gør det, det kan du se i den næste video.